Hvad så allesammen, og velkommen til den video. I dag skal vi prøve at spille den første version nogensinde af Minecraft. Det glæder jeg mig til. Ja, virkelig, det glæder jeg mig faktisk til. Vi slår om verden her, vi kalder den, hvis jeg kan finde at stave. Coca-Cola Light. Ja, Coca-Cola Light. Coca-Cola Light! Super, yes. Og vi tager også survival. Let's go. Holy shit. Okay, der er i hvert fald markant kvalitetsforskel i forhold til det, vi kender nu til dags. Holy shit. Lyden er sådan nogenlunde sammen, det ved jeg godt, I ikke kan høre, men det, altså, what? Ej, det er helt mærkeligt at spille det her. Ej. Træplankerne, de ser helt mærkeligt ud. Craftingtablet lige nu selv. Nu skal vi lave en pickaxe her. Bum. Nu skal vi lige ned og have noget sten. Her er der også sten. Vi skal bare nå det. Det er virkelig mærkeligt at spille det her. Der er i hvert fald markant kvalitetsforskel i forhold til i dag. Hold da op. Det er helt nostalgisk spil. Fordi jeg har prøvet det, så vidt jeg ved, en gang for mange år siden. Så det er sådan lidt weirdo, faktisk. Og nu fik vi da bare lige det. Super. Åh, sapliks, det ser mærkeligt ud. What? Okay, sygt. Nå, nu kan vi lave en, sådan en. Yes. Jeg vil høre, når træs vender alle tilbage. Åh, det er et bjerg, det der. Jo. What the fuck? Haha. Sukkerrør. Fuck, det ser mærkeligt ud. Nej, lad vi tage lidt af det der træ. Au. Flot. Prøv lige igen. Sådan. Vi løber lige det der sukkerrør herovre. Sådan. Så har vi simpelthen noget sukkerrør. Kommer ikke til at kunne bruge det sådan noget, men altså. Man kan ikke løbe hurtigt. Ja, okay. Jeg kan ikke løbe hurtigt, lol. Ej, ved du, målet for den her video, også? Det bliver at få en diamond. På den ene eller anden måde, så skal vi have en diamond. Så det er målet. Ja, målet er en diamond. Så vi skal bare lave en pickaxe her, og så skal vi bare ned og mine. For at finde noget ja, diamond, så videoen ligesom kan blive færdig også på et tidspunkt. Så ja. Så vi så bare nedad. Hold op! Okay, det ser fandme mærkeligt ud, det her. Hvor finder jeg overhovedet, hvor jeg er henne? Hvor ser jeg, hvad er det? Er det grus? Det er grus! Eller gravel? Lol. Hvis nej, det er der, man ser det. Lige spænder vi nede på lag 12. Åh, vi fandt guld! Med nummer 33. Jo, okay, den skal vi have. Vi skal bare lige have noget, ja,
Hvor end vi så finder det hen. Og ja, guldet, det ser også bare mærkeligt ud. Okay, guld, det ser mærkeligt ud. Og vi prøver lige at tage videre ned. Vi vil altid køre tilbage til der. Oh, I kan ikke se noget, kan jeg se. Okay, men jeg tager lige op igen. Jeg vil se, når jeg kommer længere ned. Og lapis. Lapis, der. I kan næsten ikke se noget, kan jeg godt fornemme. Okay. Nu har vi snart fundet alt andet end jern. Nu må vi da også snart kunne finde det. Der er jern, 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 jern. Let's go. 2. Var der seriøst kun 2? Oh my god. Ah, okay, der er okay. Så nu har vi 3. Let's go. Og i 2 sekunder, jeg slår lige musikken fra. Musikken, det var lidt irriterende. Jeg synes lige der er en ovn her. Så laver vi en jernpickaxe om lidt. Ja, jernbarn, de ser mærkeligt ud i forhold til nusserdags. Altså, det er den originale. Ja. Shit. Virkelig fedt at se alt det her igen. Eller igen. Jo, jeg har også spillet et spil før. Da jeg var yngre. Så det. Yes, vi skal lave en jernpickaxe. Der, jernpickaxe. Let's go. Så vi skal også op og have guld og sådan noget deroppe. Og lapis. Så vi bygger os faktisk bare lige op. Jeg vil gerne lige have det der guld og lapis. Så vi også kan tage det med i som fund. What, hvor var lapiset? Nå, det kan vi lige finde lidt. Nu har vi guldet her. Så tager vi det her. Ej, jeg savner guldet til sådan her ud. Det er bare nostalgisk. 8 stykker guld. Det var noget at få. Hvor blev lapiset af? Hvor er lapis? Lapis, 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 lapis. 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 Der, lapis. Der var det. Og kul. Wow. Og ja, okay, lapis og kul. Der er noget af en kombi. Okay, det kan jeg bare smakke lige, at vi lige finder begge ting. Det er rart. Hold da op, der er meget kul. Hold da op, det fortsætter jo bare. Sådan. Ej, 19, og så 27 lapis. Yes. Hov, nu har vi lige for langt ned. Nå, der er kul der. Ej, ved du, vi behøver ikke mere kul. Laver vi lige nogle fakler. Den vil den der, vores næ, det gør vi. Vi laver lige nogle fakler. Så kan I endelig se så meget igen. Og vi begraver bare videre her, tænker jeg. Oj, der var mere jern. Det er jo klart, når jeg ikke ser noget, så er det jo klart, at jeg ikke ved det.
Sygt. Hele sko. Vi finder faktisk mange ting her. Spændende, spændende. Sådan. Kør videre. Kør vi bare her videre. Nå. Diamonds, diamonds, diamonds. Vi skal have nogle diamonds. We need some diamonds. Nej, vi skal have nogle diamonds. Og jeg troede lige, det var diamonds, men det var bare en lysblok. Ej, det ser også sjovt ud, det der med faklen, hvordan den bare lysblokste. Men man kan se det. Så. Redstone også. Joho. Okay. Og mere redstone. Let's go. Sådan. Så kører vi videre her. Kan vi ikke snart finde noget diamond? Ej, jeg synes virkelig, det er sjovt at lave det her. Skal vi lige fortsætte ind på den her verden, for det gad faktisk godt. Og hvis lige har noget lys på. Men det har vi nok. Okay, vi har masser til at lave en jernpik, når den går i stykker. Men jeg smider lige en kommentar, hvis jeg spiller videre på den her verden en gang. Jeg gad godt, fisk faktisk det vibes nok at spille her. Det bliver til en lille bitte serie, faktisk. Og bedrock. Jo, det er bedrock, jo. Sygt. Kom nu, diamonds, diamonds. Let's go! Der var de jo! De famøse diamonds. Let's fucking go. Diamonds. Need them diamonds. 1, 2. Er der kun 3? 4 fucking diamonds. Og vi er egentlig færdige med videoen, i og med at vi har fået samlet det her. Videoens fund var 20 stykker jern, som vi har brugt blandt andet noget af det. En stack og 50 stykker redstone. 4 diamonds. 27 stykker lapis, som jeg bare kalder det. Og 19 stykker kul og 8 stykker guld. Vanvittigt fund i forhold til, at vi har brugt hvad, kvarter eller sådan noget, eller 5 eller 10 minutter hernede i minen. Så er det vanvittigt fund. Og med det så vil jeg sige tak, fordi I så med på den her video. Jeg synes, det var fantastisk sjovt at spille på første version af Minecraft. Skriv ned i kommentar, hvis vi vil have en serie med det. Like, hvis du kunne lide den. Subscribe, hvis I er nye. Og så ses vi næste gang. Hej hej.